Det her, det er historiske billeder. Lige her vedtager et enigt folketing en hastelov, der gør Socialdemokratiets Magnus Heunicke til den mest magtfulde sundhedsminister nogensinde i vores demokratiske historie. For at forstå hvorfor, skal vi se på den lov, der nu er ændret, epidemiloven. Epidemiloven blev indført i 1888. Før der var en decideret lov med epidemier i Danmark, var der en masse påbud, som skulle sørge for at holde danskerne sygdomsfri. En af dem var et påbud helt tilbage fra 1782. Den gav myndighederne mulighed for at kunne tvangsbehandle danskere, hvis de havde en smitsom sygdom. Det kan myndighederne også i dag, men dengang var det bare præsten, som tog beslutningerne og kontaktede sundhedsmyndighederne. Et andet påbud kommer så i 1810. Her får Danmark sin første tvungne vaccination under sloganet omhu for vor undersåtters helbred og liv. Den skulle beskytte mod kopper. Da alle sygdomspåbudene bliver lavet om til en egentlig epidemilov i 1888, opretter staten samtidig en række epidemikommissioner rundt om i landet. Hver kommission har en politimand, tre folkevalgte politikere, plus andre fagfolk som for eksempel læger og repræsentanter for sundhedsmyndighederne. Kommissionernes opgave er at stoppe smitten med de værktøjer, loven giver. Epidemikommissionerne har siden, på baggrund af sundhedsmyndighedernes anbefalinger, bestemt, hvilke tiltag, der skulle tages, når Danmark bliver ramt af smitsomme sygdomme. De, der stemmer for loven, bedes rejse sig. Men den 12. marts i år ændrede det sig. Hele dagen i går, der hastebehandlede man en vidtgående lov. Det er indgreb i en masse af vores rettigheder. Loven gør det blandt andet muligt for sundhedsministeren at forbyde forsamlinger af en vis størrelse. Her stemte et enigt folketing for, at al magten for kommissionerne i en hastelov blev overført til ældre og sundhedsminister Magnus Heunicke. Og dermed er loven blevet vedtaget. Det er altså ikke sket før i den tid, Danmark har været demokrati, at én sundhedsminister har haft så meget magt. Under normale omstændigheder, så ville Folketinget og folketingspartier jo ikke gribe til nogle foranstaltninger som dem, vi ser, som jo er ret drastiske og ret vidtgående. Magten blev ifølge regeringen givet til ministeren, fordi det skal handles hurtigt i en krisetid som den her. Det her, det må aldrig blive en fast bestanddel af dansk ret. Lovændringen betyder helt konkret, at ministeren ene og alene har magten til at beordre blandt andet tvangsindlæggelser, tvangsbehandlinger, inddrage offentlige bygninger, lukke dagtilbud, forbyde adgang til offentlig transport og offentlige steder. Og så kan han forbyde, at vi forsamler os. Og det på trods af, at der i grundloven står, at vi har ret til at forsamle os. Vi håber bare, at vores demonstration her den vil forløbe fuldstændig fredeligt. Forsamlingsfriheden giver os mulighed for at protestere mod for eksempelvis undertrykkelse og andre forhold, vi er utilfredse med. Men nu kan ministeren alene fratage os den rettighed, uden at skulle spørge nogen til råds. Det vil sige, at han ikke kan få en fængselsstraf. Selvom de beslutninger, han træffer, senere viser sig at være forkerte og skadelige for samfundet eller for den enkelte dansker. Den eneste straf, han kan få, er en fyreseddel fra statsministeren, eller hvis vi som vælgere ikke stemmer på ham til næste valg. Det er en absolut undtagelsessituation. Netop inddragelsen af vores personlige frihed under coronakrisen har fået nogle til at bruge ordet undtagelsestilstand. Og selvom det måske kan føles sådan, så er vi ikke i undtagelsestilstand. Faktisk findes der ikke nogen bestemmelser i vores grundlov om undtagelsestilstand. We'll remove or eliminate every obstacle necessary to deliver our people the care that they need. Så når vi for eksempel hører, at der i USA er indført national undtagelsestilstand, er det fordi, at deres system fungerer på en helt anden måde end det danske. I am officially declaring a national emergency. I USA åbner undtagelsestilstand for enorme pengereserver, som præsidenten ene og alene kan bruge i krisetider. Men sådan fungerer det ikke i Danmark. Her har vi ikke en tradition for at give magten til kun én person. Vores grundlov er netop baseret på, at de folkevalgte skal blive enige. Der stemmer for dagsordenen, bedes rejse sig. Det sker, når der er flertal i Folketinget. Og det flertal kan så indføre enkelte undtagelser til vores lov, sådan som de netop har gjort ved at haste gennemføre ændringer i epidemiloven. Men for at én mand ikke skal blive ved med at have magten, har Folketinget samtidig krævet en solnedgangsklausul. Det er en tidsbegrænsning af loven, der gør, at den automatisk ophører. I det her tilfælde er det den 1. marts 2021. Men også her har Folketinget givet ministeren længere snor, end vi har tradition for. Ofte har klausulerne en udløbstid på kun 3 eller 6 måneder, men her er det altså 1 år. Til sammenligning har parlamentet i Ungarn vedtaget en lov, der gør det muligt for premierminister Orbán og hans regering at forlænge den nuværende nødretstilstand på ubestemt tid. Szabad kezet is kap abban, hogy még a szabad sajtó maradékát is
felszámolja és gyakorlatilag akár sajtómunkásokat, akár orvosokat, akár ellenzéki képviselőket is börtönbe zárjon. Så han kan altså blive ved med at have den her magt for evigt. Herhjemme har sundhedsminister Magnus Heunicke magten til at lave tiltag inden for epidemiloven det næste års tid. Men når der pludselig sker voldsom smittespredning, så er det helt afgørende, at vores myndigheder har mulighederne for at gribe ind. Derefter overgår magten igen til kommissionerne. Det er den sidste uge, hvor vi udelukkende fokuserer på coronavirus. Fra på mandag vil du igen begynde at se videoer om andre emner på vores kanal. Men vi vil stadig indimellem poste videoer om, hvad coronaviruset betyder for vores samfund. Jeg håber, du vil se med.